Keep spitting, king. Hvad laver jeg? Dybt useriøst. Nej, det er bare cigarerne. Lung cancer got him. Enjoy your mute, loser. Hvad blev du, Aske? Hvad sagde du, Aske? Damn. Uheldigt. Nå, du... den paller den her, like... Det er faktisk... Så vi du er lidt for meget en pumper. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal gøre. Ej, men Threat i fucking Classic er en bannable game design, man. Er det Paladin ikke noget taunt? Dude, hvad fuck? Hvad for noget kush røg developersne? Dude, holy fuck, det er noget ass design. Gud, hvor er det mærkeligt. No way, man. Shamans kick tank? Nå ja, det er rigtigt. Bare put Earth Shield, man. Så er man nu dødelig. Oh? Shaman tank, I mean. Har du set, at Midnight introducerer et tredje Demon Hunter spec? Som er Intelligence Caster, der stadig bruger Warglaves. Nej, det er en caster. Dude, ja, altså jeg er stadig... Hvorfor er det ikke en like, hvad hedder det, ranged weapon class? Hvorfor er det ikke en bow class? Det gik, altså, det ville være så fedt. Men en eller anden caster.
Endnu 7,5 sekund. Så jeg kaster. Jamen det er sådan noget lilla magic. Det er lidt sådan noget, altså Xel'Atath-themed magi. Der er basically sådan nogle fjender i War Within, som er sådan nogle Void Corrupted Boys. De har lidt sådan deres vibe. Hvad fuck laver jeg? Jeg er sådan en orm. Jeg fortjener ikke at leve. Sorry, det mente jeg ikke. Oh my cringe, man. Mig, når jeg siger vagt italiensk lydende ord. Okay, man. Godt at vide, godt at vide. They lost their cocks. Ja. Hvor skal vi hen? Huh? Er det ikke meningen, at tanken skal prøve, hvis de ikke kan få threat, når de ikke bliver ramt? Avenger Shield! Okay, men det er en Burning Crusade ting, right? Altså, de får det i Burning Crusade. Ja, det er jeg ret sikker på. Men det har en cast time, er jeg ret sikker på. Dude. I can't. Ja, der er ikke nogen fælder på nogle af klasserne, right? Altså, der er mange klasser, der bare ikke... Der bare misser GCD'er hele tiden i Classic. Det er kun casters, der får lov at spamme. Du skal bare slås på... Give this man Wind Fury Totem. Hvor meget mere tanky bliver du af Wind Fury Totem? Vent, hvad? Wind Fury Totem? Bruh. Fuck, de har ikke the right to bear arms, man. Ja, det er også rigtigt. Ja. Okay. Lul.
Oh my fucking god, man. Puller han aggro nu? Åh, hvor det godt. Dude, tricks of the trade, maybe? No, okay. Okay. Okay, okay. Selvfølgelig ikke. Altså, det er jo en interactive gameplay, når tanken prøver for threat. du troede, det var PvE-content, nej, det her det er PvP også. Ah, fuck dig, delfin. Damn. Yeah. Hey, yeah, whatever. Oh, gaming. Gaming. Altså, det er at min videofeed blev korrupteret, så nu prøver jeg igen. Så det kan være på en tid, der er dårligere end den, der er på min livesplit, men det er stadig en verdensrekord. Hvilket kunne være lidt lol. Men det irriterer mig meget. Mest fordi det er bare sådan lidt... Jeg vil bare gerne være lidt færdig med det her. Damn. Man kan blive skilt i Rainbow. Ja, det er cirka sådan, den lyder. Hvad er det for en lyd der? Nå, det er hunden.
Men den er en fucking hund, ham min søn. Det er jeres søn? Ja, vi kalder ham hunden. Crocodilo, la bombardillo. Okay, free time save. Dub. Hvor min... Jeg tror man skal holde til den måske, men hold Zaza-knappen inde. Det er et virkelig godt ord, Zaza. 6 bomberklat egg! Dude, det er vigtigt for den Northern Lion video. What is 6 bomberclad egg? Det er en certified banger. Bouncing on it. Gulp. Damn. Did it true. Jeg er træt af Rainbow. Skal vi ikke spille Counter-Strike, please, man? Yeah, video game bad. Du kan vi skudt i fødderne. Som det er et pyramid scheme. Huh? Hvad fuck skal det betyde? Mener du cheese? You mean the kæse? Jeg har aldrig hørt nogen sige det på dansk. Så meget ost. Ja, ost kan forekomme. Kan indeholde spor af ost. Er det sådan noget... Hvad fuck er det? Der må være sådan en analogi, hvis cheese, det er sådan irriterende, let at execute hard to counter strategier. Hvad er mælk så? You know? Ja, præcis. Vi har brug for hele mejeriet. Let him cook. Hvad er flyde? Det er sådan et fucking spørgsmål, Jordan Peterson ville stille i en debat. Ja, du skal ikke nævne det forbudte navn. What? End me. Herr Daniel.
Daniel, jeg vil gerne gå en tur her, Daniel. Det er sådan, dine elever tiltaler dig, antager jeg. Det er altid underligt for mig, og sådan, når jeg har en engelsk underviser på universitetet, og sådan, jeg har lyst til at kalde ham, Professor Herman eller whatever. Men jeg tror, de er ret indforstået med, at det var deres navn. Det var en gold split, det der. I can't. Ja, den her kategori er så fucking cooked, man. Så får du aggro. Oh hey, babe, it's 4 p.m. Gutter. Jeg tror det er meget godt, at jeg har muted Discord i mine bots, faktisk. Der tænker jeg, der har jeg lige vundet. Det var bare for sjov, og min hund gjorde det. Min hund spiste min ledfil. Mig, når jeg lever. Nej, det er sådan noget Boy You Cried Wolf shit, det der. Min hund spiste faktisk mine lektier. Ja, man. Good, cool story, bro. Spiste min hund. Jeg spiste min hund. Nice, man. Sig det igen. You got the whole squad laughing. Det er rigtigt. Dude. Jeg har aldrig hørt det mere fucking greno i mit liv, man. Jeg har aldrig hørt noget mere greno i hele mit liv, man. Det er rigtigt, okay, kokain. Kirkekokain. I har sex med politibilerne. Undskyld, ja, hvad sagde I? I har 6 politibiler derude. Hold nu op. Det er politiet! Fuck, man! Ikke arrestere mig, bro! Jeg har ikke gjort noget! Oh shit. Ja? Brandbil! Fuck, hvor fedt! De havde ikke travlt med at sådan slukke en brand. Nå, det er meget fedt, de bare har de der brandmandshatte til, når der er falsk alarm. Det er ret cute. Shout out dem. Wow, hvor er jeg hen? Oh. Det er mig, når jeg får nogens nummer, det der. Jeg glæder mig så meget. Der er ingen andre i vores lille speedrunning fællesskab, som er danskere. Ja, se den her video.
Nej. Men jeg kunne godt bare sådan have en sætning og så sige 9/11 et eller andet, altså, og så fortsætte sætningen. Ja, dude. Hvad er der galt med det? Der er ikke noget galt. Der skete ikke noget den dag. Huh? Så du har oplevet 9/11? Hun sad sikkert og så tv, mens hun gjorde det. God damn. Jeg så det ikke på tv. Jeg var ikke i live, desværre. Born too late, you would have loved 9/11. Det var en hel sætning på engelsk, den kommer lige til at fat. Hey. Ja. Jeg skal bare nævne nogle politiske emner sådan lidt løbende på dansk. Ja, jeg er stor fan af Putin. Lad os håbe. Ja. Jeg elsker Putin og hans bidrag til den russiske velfærdsstat, som for eksempel fri abort og 4 måneders betalt barsel. Jeg aner ikke, om abort er tilladt i Rusland. Hvad sagde du, August? Undskyld, jeg afbrød dig. Nå, okay. My bad. Jeg vil virkelig gerne vide det nu. What the fuck? Hvorfor kan de se mig? Ah! Og du får lov at spille med folk med broccoli-hår. Non-compete shooter. Ja. Altså, ærligt talt, genial strategi. De ville aldrig overleve en dag i The Somme. Okay, jeg fjoller. Dybt seriøst. Useriøst. Okay, there we go. Jeg grinede. Det er bare en joke. Tag nu en joke.
Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg er i gang med at få en verdensrekord, mand. I'm slapping off. Det lyder lidt som sådan en innuendo for at anonere. Onanere, what the fuck, anonere? Jeg elsker på et knæ, sig det. Sig, jeg elsker på et knæ lige nu. Hvad er det? Sea Eagle eller whatever the hell. Ham. Hvad var det ham der, den åndssvage MMA dude hed? Winged Sea. Nej, det er rigtigt, der var jeg nok ikke. Var det det han sagde? The lion knows where it is. Okay, man. Okay. Okay. Det er jo bare det er bare sådan noget zoomer shitpost rage bait, man. Det er virkelig slemt det der. Hvad siger du? Fuck with, tror jeg. Men mindre det er FWIW. Okay, man. Sorry, en person der siger N-ordet og så bruger friends med Z i samme sætning. Like, hvem er det her menneske? Det kan absolut ingenting. Parentes R'et skal udtales blødt. Okay, vi får bare endnu en verdensrekord. Ja, men det er jo fordi, den er så dårlig. Den tidligere rekord. Nej. Nej. Den kan være kår 3. Vi slutter ikke på et nederlag. The lion does not concern itself with the opinions of copper threes. Wow, det her det er bare det nye sådan random quirky, men for sådan zoomer. Ha, potato!
Tachanka, du siger? Hvorfor er jeg så fucking langsom? Gang. Ja, fuck, jeg kan ikke blive ved med at sige sådan noget bullshit i det her fucking bot. Klik! Ja, sorry, det er for pinligt. Ja, prøv igen. Hvad? Huh? Er du ikke yngre end Aske? Nå, okay. Nej, ja. Nå, okay. Nå. Hvad er det nu, J der er? Jeg har ikke fuldkommen glemt. Åh, ja. Okay. Hvem er det? Er det tanken? Jeg ved, om det kunne være. Nå, okay. Damn. Tvunget til at spille med en Holy Paladin. Nå, okay. Okay, my bad. I was not familiar with your game. Okay, ignore it. Aha. Fuck, er de henne, man? Mythic, epic. Eat my ass? Nah, ikke i botten. Wait. No. Oh my god. Inviter Nana lige nu. Yeah. True. God, det vidste. Det her bliver det mest wild ride for dem der skal
Læs den her bot. Runnet er over, jeg slog min tid med 1 sekund.